not sponsored. Det ser bare godt ud. Det synes jeg. Prøv at se strømskilt derovre. Det ser virkelig godt ud. Så er vi taget ud her en af augusts sidste dage. Den 30. august. Der er 24 grader. Fuld sol. Det er varmt. Så lugter der forholdsvis meget rådne tang i her. Men hvad gør man ikke, når man skal ud og fange havørred? Puh. Den er god, hva'? Et syn, man rigtig gerne vil se, når man kommer frem til sin fiskeplads. Det er en hel masse måger i luften, der snakker og snakker og snakker og flyver lidt forvirrende rundt i det samme område. Samtidig med, at der er en hel flok marsvin, der kredser rundt lidt længere ud på kysten derude. Det kan godt tyde på, at der er en stime af nogle avnfisk. Så det er et ædegilde, vi er vidne til her. Mågerne, de taler i hvert fald mig. Og rimelig aktive nede i vandet. Okay. Det kan man kan se det ved. Hætte mågerne. Så der er en stige med et eller andet, som bliver presset op. Marsvinen er også derude. Det er et sjovt samarbejde, de her gang i der. Ja. Så du, hvordan de dykkede før også, mågerne? Det er lidt langt ude, så... Jeg synes, der var et lille bitte dup på den før. Men ikke noget vildt. Har du fisk? Godt, skat. Fedt. De var der. Ja, er det havørred eller? Nå, men det tog ikke mange minutter. Jeg havde hugget første kast, men jeg ved ikke helt, om det kom med på kameraet. Og den er da flot. Wow, jeg skal lige... lille en. Ja, nå ja. Meget lille. Den er godt nok smuk, da. Det er sjovt, den er så... den er helt guld. Og så er det ven. Så. Sådan. Krøget perfekt. Helt perfekt. Ej, hvor nu fint. Så kommer du ud igen, Bitty. Kommer du ud igen, Bitty. Wiii. Kom ud her, så er du. Så. Sådan. Wiii. Yes. Yes. Og en lille en. Det er en Tobi. Så har jeg lige rækket om til en Double Toby, og det her det er i en racing udgave. Så man kan faktisk
Jeg ved ikke helt. Jo, man kan godt se det. Den er gennemsigtig. Og så kan man se blødmetallet indeni. Hvis du vil se videoen af, hvordan jeg har lavet det her blink, så smider jeg lige sådan en op i hjørnet her. Så kan du kigge på det. Der var noget, og det var tydeligt ude i overfladen også. Hold op, det var en stor en. Der var hug, skat. Ja, det var stor. Det kunne man tydeligt se ude i overfladen. Det var langt. Det var langt ude. Ja, det var et godt stykke ude. Den var stor. Så er der skiftet blink igen. Nu prøver jeg fræseren i sådan en sort med noget diamanteffekt. Det er nok nogle af de grimmeste blink, jeg nogensinde har lavet. Men jeg har testfisket det her før og faktisk fanget en lille havørred på det, så det virker. Prøvede da at skifte rundt i forskellige blinktyper, sådan at jeg får noget med forskellig gang på, fordi fisken lige er, det er vi overbevist om. Men hvad der lige skal til for at få den til at hukke, det er så lige det. Det er et ret nemt blink at lave. Man skal lige bukke noget en kroge over, ja. Det kan godt være lidt en udfordring. Og så sørge for, at støbningen på blinket bliver ordentlig. Altså, man kan fint fiske med det på den her måde, selvom der ligesom er en fejl her. Nu er det her så slippet lidt til. Så forholdsvis nemt blinket at lave, og billigt også. Og så kaster det rigtig godt. Var omkring 19 gram, 19-20 gram. Og så kan man fiske ret hurtigt, som jo er, kan være noget, man gerne vil her i sommermånederne. 25 grader i dag, og ja, sol og ikke så meget vind. Åh ja, så er der fisk. Whee! Whee! Den var ikke så stor. Det var på fræseren. Den her lille bandit. Det var den, ja. Den var ikke så stor. Jeg synes nok, der var noget før, men jeg var lidt i tvivl om det var tang. Det har nok været en lille nap. Jeg var faktisk på et spændstop, og den tog den. Så er der da liv. Der var også hug der. Den har den igen. Det var et bedre hug. Lige derude i strømskændel. Ja, den huggede flere gange.
Du så godt flasket, ikke? Det var heller ikke så stor. Spidsmusen i sådan en stickleback, altså en hundestyle imitation ish ting. Ja, yeah. Lille. Oh, en lille fin en. Den er godt nok ikke særlig stor. En lille en. Kom igen, bitte. Der var en lille hornfiskeyngel med. Det var lidt sjovt at se. Ja! Nej! Jeg tror ikke, den var så stor. Jeg tror ikke, den var så stor. Ja. Ej, hvor ærgerligt. Øv. Pernille har lige haft hug på fiskmusen i en stickleback eller hundestyle mønster. Sådan grøn. Brunlig imitation af en hundestyle. Men den var meget, meget langt inde og hoppede desværre af igen. Men så er der da liv, så det er dejligt. Vi har begge to haft lidt følger af noget hornfiskeyngel. Men mere er det ikke lige blevet til. Endnu. Men det kommer. Nu prøver jeg. Som sagt, fræseren her. Jeg synes virkelig, det fisker godt, det blink der. Altså, der har virkelig været meget action på det. Så er der lige rækket om her til hukkeommen med noget flash på, og så i sådan en grøn skælmønster. Og det er en ny farve, som vi overvejer lidt om vi skal have ind på shoppen. Men når man skal sætte det der flash på, vi laver alle blinkene selv, når man skal sætte flash på, det er altså lidt en bøvlet proces. Så derfor så koster de altså lidt mere, og så er jeg sådan lidt, jeg synes godt nok, det bliver meget at tage 135 kroner for et blink. Men det er lidt det, de skal koste for, at det kan hænge sammen, fordi det tager så lang tid at lave. Nu skal vi faktisk lige se, om jeg overhovedet giver noget. Ja, men du kan jo skrive en kommentar nede i feltet om 135, om det er for meget for et blink. Så har jeg rigget om til spidsmusen Mike McCrall med flash. Nu skal jeg lidt mere end på stickleback, som jeg fiskede med før. Og Malte har også rigget om. Så om ikke vi kan tag en god havre. God havre base. Whee! Det er lidt koldere nu, vandet. Ja. Så. Nu er den der. Den kommer to gange. Ja.
Der var noget igen. Der var noget igen. Ja. Yes. Yes, der var den. Der var den der. Den er bedre. Noget bedre. Ja. Den er noget bedre, den her. Den er meget livlig. Det kunne være, at man krald, faktisk. Fordi den er så voldsom. Prøv at se, hvordan den spræller rundt. Hvor er den flot. Det er en ordentlig basse. Den er pæn. Jeg synes også, at den man må godt fornemme, at det var, ja, det var noget andet end havet. Ja, super fedt. Det kan godt være. Der var noget. Og igen. Ja, der er på. Jeg er også makrel, tror jeg. Oj, jeg har også fisk. Whee! Hvor er min faldet af? Nå, den er satme også stor, den her. Den er faktisk endnu større end den anden. Hvor stor er den her? Ej, den skal vi også. Ja. Der er en lille fin makrel. Den skal med hjem på panden.